alle sammen, og velkommen til Sines Klamme Mad. I dag der skal vi simpelthen lave en rigtig ulækker mad herinde. Og det første vi skal bruge, det er for rugbrød. Nå, her i skålen der har Signe lige lavet en hel masse sædler, så vi skal lige trække nogle stykker og se, hvad der skal på den her mad. Okay, den første er simpelthen aioli. Hvad er det der? Nej, hvad er det? Har det kun dig, der spiser? Jeg trækker spiset, så det er så lækkert. Nå. Det næste, det er ost. Altså indtil videre, der tror jeg, at det bliver rigtig godt. Ja, jeg tror på vores evner i køkkenet. Ja, lækkert. Jeg får lyst til at spise det allerede. Leverpostej. Yes, ja tak. Jeg tror ikke, at vores creme fraiche er god. Ja tak. Yes. Ja, makrel. Makrel var rigtig godt tænkt mig. Coco Pops. Det her, det kommer ikke til at ske. Hvad er det? Nutella. Det er for svært. Det kan ikke være nu. Det er ikke sundt nok ude til mig, mit sunde liv. Jeg er meget spændt. Ja, det er jo mine livretter, der bliver blandet sammen nu. Altså, det er alle sammen ting, du har købt til husholdningen. Det er det. Så. Jeg tænker, der mangler farve. Måske lidt makrel. Honning! Ej, det bliver bedre det her. Ja, så tror jeg, der er rig. Signe, du botter lige den her med honning. Jeg kan lide det. Sukker. Hvorfor skal der sukker på? Sukkermad. Nå ja, vi misser det rørsukker. Ja, roligt. Det er ikke din havregryn, det her. Jeg kan simpelthen ikke læse, hvad står der. Bare lige for at toppe den godt af. Det bliver den sidste, vi trækker. Oregano. Jeg tror, jeg er mest ked af Sines måde at fylde rugbrød på. Så lige kan få det hele med her. Jeg tror, at det er nu, at vi har noget. Det er vigtigt, når man spiser den mad, at man tykker godt, så man får det hele rundt i munden på smagsfaldet. Og jeg havde det rigtig godt før. Ja, det tror jeg godt det til. Nej, nu har vi sådan en sjov lille leg. Inviterer publikum op på scenen! Nej! Ja. Det er ikke noget, ja, vi skærer lige et godt stykke til dig her. Så er det hele med. Åh nej! Ja, lidt nej til jer. Prøv smag alle de gode smagsoplevelser. Ej, gå på Nutella. Ja, det var Nutella, det smag der. Altså jeg tænker, at alle mennesker kan godt lide Nutella. Alle mennesker kan godt lide tomater. Alle mennesker kan godt lide rugbrød. Leverpostej. Jeg tænker bare ikke, at sammensætningen er pissegod. Signe, vil du ikke smage meget? Jeg sidder lige og spiser. Altså, Malie? Ja? Vil du ikke have noget at spise? Kan du godt fornemme, hvor svært det egentlig er lige at vælge, hvor man skal skære hen? Nej, jeg har det virkelig. Ej, hvor dufter det dejligt. Ja, okay. Det ligner en lavkage. Ja. Det ligner lidt starten på en dårlig pornofilm, det her. Så man tager, hvad man kan få. Ja.